Hej og velkommen til denne lille instruktionsvideo til Notebook 11. Jeg vil vise, hvordan man arbejder med en ny baggrund. Den givende baggrund er jo hvid med sort, og den arbejder med teksten Arial, som vi kan se heroppe til højre i værktøjslinjen. Men jeg vil gå ind og vise, hvordan vi kan ændre baggrunden. Vi kan starte med at gå over i galleriet, for der er nogle præfabrikerede baggrunde, som jeg kan vælge her, og dem kan jeg få frem ved at klikke på baggrunde og temaer. Og når jeg så finder et tema, jeg gerne vil have, så går jeg ned og venstreklikker og trækker temaet over og slipper. Jeg bliver så spurgt, om jeg vil have temaet på alle sider eller kun den aktuelle side. Jeg vælger alle sider, sådan. Og uanset om jeg har en side eller 100 sider, så vil de alle sammen have denne baggrund, som jeg så kan arbejde på. Hvis jeg fortryder temaet, kan jeg højreklikke og skrive fjern, eller vælge fjern tema og fra alle sider. Sådan. Jeg kan også lave mit eget tema, og det vil jeg prøve at gøre nu ved at gå ind i Formatér og ind i Tema, opret nyt tema. Herinde vil jeg starte lige ganske kort med at vælge, og vi skal lige skjule søjlen, så jeg kan komme ind i og vælge her. Jeg vil vælge et kærlighedstema. Sådan, og går herned igen, og så skal jeg lige have mine muligheder her igen. Så skal vi ned i egenskaber, sådan. Og så går jeg ind og tager teksten her, og den aktiverer jeg, og så kan jeg gå op og sige, at jeg vil vælge for eksempel en anden font. Den font vælger jeg, og jeg vælger, at det skal være 20 punkt, og så kan jeg også vælge, at teksten for eksempel skal være rød, fordi det er et kærlighedstema. Sådan, så går jeg igen over og vælger her andre muligheder, jeg kan arbejde med. Jeg kan for eksempel vælge, at jeg vil have en hel farve som fyldeffekt, altså det vil sige som baggrund, og da det er et kærlighedstema, så vælger jeg lyserød. Jeg kan også gå ind og vælge, om jeg vil have et billede, som skal indgå her. Jeg går op i mit indhold op i galleriet og kigger på, hvilke muligheder jeg har af billeder, og jeg prøver lige at gå ned og se, om der er et, der handler. Der var et, der handlede om kærlighed. Det vælger jeg ved at venstreklikke og trække over. Det skal ikke være helt så stort. Vi skal tænke på, at det kommer til at sidde på alle de sider, som jeg laver. Så det skal sidde heroppe, og jeg vælger altså lige at gå op og sige, at det skal være lidt gennemsigtigt. Sådan vælger vi lidt gennemsigtigt her. Sådan. Ja, så har jeg mit tema. Jeg har kaldt det kærlighedstema. Rød tekst, lyserød baggrund og et frieri. Og så siger jeg gem. Nu ligger det tema simpelthen inde under mit indhold. For hvis vi lige lukker billedet her, så kan vi se, at her er nogle baggrunde og temaer. Det er dem, jeg selv har lavet, fordi det ligger under mit indhold. Det ligger der, kærlighedstemaet. Og hvis jeg trækker det over her og slipper, den spørger, om det skal være på alle sider. Jeg siger OK. Og så har jeg på alle mine sider her nu dette tema. Der står ikke en tekst, for det har jeg ikke skrevet endnu. Men hvis jeg vælger en tekst, så vil jeg her få en Batavia, fordi det var den, jeg havde valgt til mit tema, og så kan jeg skrive herinde i min tekst. Jeg kan også vælge at sige, at det her det bliver for groft, så jeg vil ikke have det tema mere. Går jeg ind og højreklikker, fjern tema og fjerner fra alle sider. Sådan gør man det lettest og kan skabe nogle temaer, der også har relevans til det emne, man for eksempel arbejder med, eller det fag, som man arbejder med. God fornøjelse med nye baggrunde.